England, men alene har tilknytning til Danmark gennem den her filial, så er det selvfølgelig vanskeligt for de britiske myndigheder at være dem, der skal kontrollere. Hvis så kreditorer eller aktionærer mener, at et selskab f.eks. alene bliver drevet i Danmark, forbryder sig mod den selskabslovgivning, de opererer under, altså f.eks. den britiske selskabslovgivning, hvor skal de så få afgjort den tvist ved hvilket dom, som forurettet indbringe sagen? Der er det sådan, at der bliver man nødt til at tage til England og så sagsøge selskabsdomstolen, hvis det er et krav, som går på, at selskabslovgivningen ikke er overholdt, eller at selskabet ikke er gyldigt stiftet, eller spørgsmål om selskabets opløsning, likvidation af selskabet. Der vil man være nødt til at anlægge sagen. Så man kan sige, at realiteten er alt i alt i dag, at der kan vælges frit mellem de forskellige selskabslovgivninger, afhængig af, hvad der er med selskabsstifternes ønsker og interesser, og helt uafhængig af, i hvilken medlemsstat, at man ønsker at drive virksomhed. Og så længe der blot findes et land i Europa, der har en meget lempelig selskabslovgivning, et hvert selskab i EU vælger at stifte i det land, og så operere på den lovgivning i resten af EU. Ja. Men hvordan forholdt det sig før de her afgørelser fra EF-domstolen for de senere år? Tidligere var det sådan, at de i højere grad var op til... Her i landet, ligger det ret klart, at der har vi været forholdsvis liberale og gerne vil anerkende